Du er i øjeblikket en af de radioaktive og lytter til T-radioen. Vores værter står klar til at give dig en smagsprøve på deres programmer og glæder sig til at møde dig. Vil du ikke gå glip af, når vi er live, så skynd dig at trykke på hjertet, så du følger vores side. Slå røven i sædet og giv en varm velkomst til vores næste program. Ja, velkommen til Bakspejlet, programmet, hvor vi dykker ned i historien for netop denne dag og finder frem til, hvem vi ønsker tillykke med fødselsdagen, hvem vi skal kontrollere til, og hvilke vigtige og lidt skæve begivenheder, som har fundet sted på netop denne dato. Og ikke mindst, så kommer vi op til overfladen igen. Vi ser på, hvad der egentlig er sket i dag, den 1. september 2020. Mit navn er Mathilde Ingehaven Nielsen, og med mig har jeg selvfølgelig Anne-Sophie Jordan Krohmann. Og øh, dagen i dag, det er jo dag nummer 245 i den gregorianske kalender, som altså er den kalender, vi følger her i Danmark, og selvfølgelig også i store dele af verden. Og det betyder, at der altså kun er 121 dage tilbage af året. 2020, det vil sige, Mathilde, 121 dage til, at øh, vi skal holde nyt over alt muligt andet sjov og spas. Dagen i dag, den bliver også kaldt for... Øh, Gidius dag Gidius, han er født i Grækenland, men slår sig altså ned som eremit i Provence. Han lever af mælken fra en hen, der kommer og besøger ham, og han bygger klostret Saint Gilles ved sin skoven og lever, øh, lever der, som øh, appet til sin død i 720. Han regnes øh, for en af nødhjælperne og er altså berømt for at kunne hjælpe lamme, kraftsyge samt arme møder. Og det er altså øh, den dag i dag, som altså er hans dag opkaldt øh, efter ham øh, vi, vi starter programmet ud, øh, det gør vi altid med at sige stort tillykke Og øh, derfor har vi jo selvfølgelig et øh, flag med i den anledning Og øh, den første vi kan sige tillykke med fødselsdagen til i dag, det er øh, Simon Spis. Han ville være blevet 99 år i dag, hvis han altså stadig var i blandt os han døde jo desværre som 62-årig tilbage i 1984. Men det skal det ikke handle om lige med det samme, for det ville altså have været hans fødselsdag i dag. Og derfor skal vi selvfølgelig snakke om, hvem han var for en ham, med Simon Spies. Fordi jeg derude kan sikkert huske de gode gamle tv-reklamer, hvor vi ser en glad feriegæst, som bare ikke vil hjem igen. En, der gemmer sig for hotelpersonalet, som går rundt og leder efter den her feriegæst, som altså skal hjem nu. Øhm, og det var jo selvfølgelig spisreklamerne. ferie du ikke vil hjem fra. Og det er selvfølgelig fordi, at Simon Spis, han var en forretningsmand, som også blev kaldt for Danmarks rejsekonge, fordi han stiftede rejsebureauet Spis Rejser i 1956, og det endte altså med at blive Danmarks største udbyder af charterferier. Men altså Mathilde, når jeg sådan husker på Simon Spis, så tænker jeg ikke, at det kun var det, han sådan har været. Været kendt for. Ej, ej, det var altså ikke kun det her med et med lækre ferie, man ikke ville hjemmefra, som han blev kendt for ligesom at, at tilbyde til danskerne, fordi han var også en, en skal man sige, en, en festlig mand, hmm. en festlig herre. Nogle måske mene, at han var en mand, der var meget sådan grænsesøgende, og der er jo også lidt nogle lidt ubehagelige historier om ham. For eksempel, at han skulle engang have banket nogle prostituerede guleblå bare for at se, hvad folk er villige til, og, og til at sige ja til for penge. Men øh, vi ved altså at han var øh, glad for damer. Uh -huh. Det var Simon Spies. Især de unge damer helt ned til 16 års alderen. han havde nemlig en række bekendtskaber som så belejligt blev kaldt for hans morgenbolledamer. Og øh, typisk så startede de her piger altså med at være ansat som pikuline for ham, men så kom de altså også øh, til at stige graderne, hvis de var heldige og kom til at have de her lidt særlige forhold til Simon Spies, så blev hans morgenbolledamer. Og vi ved jo også, at der var masser af sprudt og stoffer hjemme hos ham, og at nogle af de her piger ikke sådan var just på toppen, øh, efter han så droppede dem igen, da de så blev øh, lidt for gamle. Men øh, man må sige, at det var en anden tid end nu. Det var, en anden tid, det var en anden tid, og han var altså glad for de her øh, unge damer. Han var faktisk også øh, gift øh, fire gange til sidst med den kun 20-årige Jenny Brodersen, øh, hvor han på det tidspunkt selv var 61 år gammel. Så der var jo også noget af en aldersforskel der, men det var en anden tid. Han var også glad for at have mange uh, huse. Han ejede faktisk uh, tre villager i uh, Rungsted. En af dem købte han kun, fordi der var en uh, lækker tennisbane, han godt kunne tænke sig at have. Og uh, i Sverige fik han også bygget et meget specielt hus, som uh, lignede en ufusen sådan et rundt, rundt hus, um, som man kaldte det for Villa Fjolle. Ja. Og så har han også uh, sagt mange interessante ting, ham her uh, Simon Spies. Og jeg synes, I skal lige have nogle af hans, uh, nogle af hans citater. Han har sagt, og jeg citerer, jeg ønsker mig en globus i fødselsdagsgave i naturlig størrelse. Jeg skulle så grueligt meget igennem, før jeg fandt ud af at springe over, hvor gæret er lavest. Jeg tjener kun 11 kroner per rejse, jeg sælger, men det bliver jo til en del, når man sælger en million rejser om året. Og selvfølgelig, dårlig omtale er bedre end ingen omtale. Vi siger tillykke til Simon Spis, som ville være blevet 99 år i dag, men som er altså døde som 62-årig Måske ikke så overraskende på grund af en leversygdom. Nej, det er altså det er noget af liv, må ja. man sige. Til gengæld skal vi altså lige videre til en noget mere ordentlig frue, må man nok sige. Hun øh, lever endnu, og derfor så skal der altså lyde et kæmpestort øh, hip-hip-hurra til det danske folkekære sangerinde Birthe Kjær, som i dag altså kan fejre sin 72-års fødselsdag. Hun begyndte allerede som 12-årig at optræde for første gang i gruppen Sunshine Trioen, og efter fem år så gik gruppen altså desværre i opløsning. Til gengæld så kom Birte altså i lære i arbejdernes spar- og lånekasse. Utrolig fornuftigt, tænker jeg på den tid. Der er jo gerne det med musikere, du skal lige have en uddannelse sikkert også det, hun har fået at vide. Uh, hun forlod til gengæld stedet tilbage i 1968, hvor musikeren Johnny Reimer altså opdagede hendes talent og tilbød hende en pladekontrakt. Samme år så fik hun så sit musikalske gennembrud med pladen Arrivederci Frans, som strøg direkte ind på Dansk Toppens førsteplads. Lige siden så har hun altså haft et hav af hits, som for eksempel Sommer og Sol, og pas på den knaldrøde gummibåd. Tilbage i 1989, der vandt hun det danske melodikampri med Vi maler byen rød, skrevet af blandt andet Søren Bundgaard og Kjell Haik. Og hun opnåede altså en meget, meget flot tredjeplads med sangen til det internationale melodikampri. Og udover en gloværdig musikkarriere, så har Birte Kær altså også haft gjort sig i de diverse revyer. Blandt andet i 1990, så tog det altså hende til Cirkusrevyen. I 2005 der prøvede hun også noget nyt. Hun deltog i Vild med Dans på TV2. Desværre måtte hun udgå, fordi hun altså blev ramt af en blodprop i hjertet heldigvis. Så kom hun så altså uden men. Og derfor så kan hun altså fejre sin 72 års fødselsdag i dag. Derudover så har Birte Kær en meget stor fanskare inden for LGBT-publikummet, hvilket altså førte til, at hun sidste år var et af hovednavne til Copenhagen Pride, øh, hvor hun, hvortil hun i et øh, interview med Berlinske altså sagde, at øh, jeg synes, det er helt oplagt at spille til Pride'en. Det virker meget gammeldags, at det overhovedet skal være et tema, hvem folk forelsker, forelsker sig i. Jeg har et stort publikum i LGBT-publikummet, så jeg glæder mig meget til at levere en kæmpe fest. Jeg ved fra venner, at der ikke går en aften, øh, der ikke går en aften på centralhjørnet, hvor jeg ikke bliver spillet. Og centralhjørnet det er altså en meget, meget populær øh, bar for øh, homoseksuelle her i, øh, i København. Så altså et kæmpe stort tillykke skal der lyde til dig, Birte, for at øh, gøre vores allesammens øh, liv lidt mere festlig Og lidt mere rødt. I hvert fald i byen. Ja. Om natten. Birte øh, Kær er faktisk ikke den eneste musiker, vi kan sige tillykke til i dag. Faktisk kan vi sige tillykke til... To andre musikere, som endda er tvillinger og fra Tyskland. Ja, du gættede rigtigt. Vi kan sige tillykke til Bill og Top Kavlitz, som i dag fylder 30 år. Stort tillykke til dem. Og hvis du ikke kan huske, øh, hvem de er, så skal du ikke spole tiden meget længere tilbage end små 10 år. Fordi dengang hittede de med bandet Tokyo Hotel som jo altså stadig eksisterer den dag i dag, skal det selvfølgelig lige uh, siges. Men, men det var i midten og i slutningen af nullerne, at de i hvert fald indtil videre har haft deres uh, største succes. Uh, Tokyo Hotel udgav deres første album, Skrej. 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 <laughs> uh, du kan det meget bedre end mig. I, uh, I 2005 udgav de det her, deres første album. Og de har faktisk udgivet seks uh, album i alt ene var dog et album med engelsk udgaver af deres uh, tidligere sange, fordi de sang på tysk i de første år. Men efter det første uh, engelske album, som så hed Scream, øh, det kom, som det kom til at hedde som efter det tyske album Schrei, øh, så fortsatte de faktisk med at synge på engelsk. Jeg tror måske, eller man, man kan tænke, at det måske er, fordi det de tiltrækker et lidt større publikum end, end kun de uh, tysktalende uh, mennesker. Men, men selv dengang de kun sang på tysk, der havde de faktisk ikke så mange problemer med at tiltrække... Uh, publikum uden for Tyskland, fordi der var der også masser af fans her hjemme i Danmark. Altså, hvem havde ikke en klassekammerat, som var fuldstændig vild med dem, hvis den klassekammerat altså ikke var en selv? Øh, det ved man jo ikke. Øh, men det fortsatte faktisk også okay. ind i 10'erne, eller hvad man skal kalde det, og ti, som jo lige er gået. Fordi i 2013, og det er jo ikke så lang tid siden, der vandt de faktisk den pris, der hed Biggest Fans ved European Music Awards. Og den vandt de Blandt andet over Justin Bieber, Lady Gaga og One Direction, som jo altså på det tidspunkt var på deres øh, højeste. Øh, Nå, no. ja, det må du vide med til. Ja, yeah, det kan du tro. <laughs> øh, men altså, det viser jo bare, at de har en trofast fanskare. De har simpelthen så mange øh, fans, havde de også i 2013, at de kunne vinde øh, en pris, der hedder Biggest Fans over Justin Bieber og One Direction. Men altså, Bill øh, og Tom Kavlis, det var simpelthen dem, der har fødselsdag i dag. De startede Tokyo Hotel. Sammen med deres ø, to venner, Geo og Gustav, så det bare lige på dansk. <laughs> Æ, men de var faktisk kun 12 år gamle, da de startede det her band. Og til at starte med, så hed de Devilish, men så fik de deres ø, helt store bladerkontrakt, og så skiftede de navn til ø, Tokyo Hotel. Og Bill han er forsanger i bandet, og Tom han spiller guitar. Men må jeg lige spørge om noget? Ja. Kan du huske, hvem der er Bill, og hvem der er Tom? Jamen det, jamen det kan jeg faktisk godt. Og det, og det kommer jeg til lige om lidt, for jeg vil lige hurtigt snakke om Tom Cowlitz. Mm. Øh, fordi han var måske ikke den mest prominente øh, medlem, men han er øh, meget kendt for at være gift med den 17 år ældre tyske supermodel Heidi Klum. De blev gift hele to gange sidste år. Øh, så, så det er han i hvert fald meget kendt for. Um, og I kan måske huske Bill, som jeg kan huske ham, for det her meget store, sorte, stridende hår og meget sort eyeliner. Det var sådan meget hans kendetegn, i hvert fald i starten, som jeg husker det. Og det var jo også lidt anderledes. Man var ikke rigtig vant til at se drenge have det her sådan store farvede hår og makeup, og, Men det var måske også noget det, som gjorde dem interessant for mange mennesker, at de ligesom skilte sig meget ud uh, på det her tidspunkt. ja... Uh, yeah. De er jo populært blevet et, et Emo-rock-band, men deres øh, nyeste album fra 2017 bliver faktisk beskrevet som øh, noget elektronisk pop-rock, og det hedder også Dream Machine, deres nyeste album. Men øhm, det er altså tre år siden, de udgav noget sidste gang, og det er spændende at se, om de kan øh, blive ved med at lave musik, øh, Tokyo Hotel. Men altså, først og fremmest så skal de altså holde øh, fødselsdag i dag, Bill og Tom Kaulitz fra Tokyo Hotel, og nu vil jeg gerne sige tillykke til dem på tysk, og det kommer her. Herzlichen Glückwunsch som Geburtstag. 30 år. Simpelthen. Simpelt hen. Det er et skarpt hjørne at runde. De er selvfølgelig ikke de eneste, der har fødselsdag i dag. Vi skal også sige tillykke til den amerikanske svømmer, Larsen Jansen, den amerikanske skuespiller og sanger, Zendaya, og den sydkoreanske sanger, Jung Kook, som er medlem af bøjbandet BTS. Det kan godt være, at de tænker, hvad er det for et band? Men det er jo... Øh, det er jo de laver det der K-pop. Der lyder jo ufattelig gammel. Sådan er det. Dem siger vi tillykke til. Og selvfølgelig også en uh, hel masse andre mennesker, vi bare ikke kender. Øhm, og det var altså uh, vores uh, følelsesønsker. Nu går vi over i lidt mere uh, så det uh, hjørne. Ja. Altså jeg kan allerede mærke, at stemningen bliver lidt... Uh. Den bliver sådan helt... Ja, fordi flader er på halv nu. Det betyder, ja. at vi skal til at uh, give vores dybeste kondolencer til dem, som er uh, død på denne dag den 1. september. Og den første, vi skal øh, kondolere til, øh, det er solkongen. Og når jeg siger solkongen, så taler jeg jo selvfølgelig ikke om den her film med Thomas William Jensen øh, fra 2005 med Birte Nøgman og Nikolaj Likos i hovedrollerne. Ellers en fantastisk film, men det handler selvfølgelig om, øh, om ham, der øh, blev kaldt for solkongen, Ludvig den 14. af Frankrig. Øh, og han var den mest, eller han er den mest berømte konge i hele Frankrigs historie. Han var konge fra år 1643 til 1715. Han var søn af Ludvig den 13. og Anna af Østrig. Og han fik faktisk tronen allerede, da han kun var fem år gammel. Og det er jo selvfølgelig ikke helt nemt at være konge som femårig, så hans mor, Anna af Østrig, hun overtog regenskabet for ham og støttede sig godt op af en mand ved navn Kardinal Mazarin. Som måske, måske ikke var glad for, men Marcelin tærte. Det er helt klart den første tanke, der popper ind i hovedet. Jamen det er med det, med det med. nemlig, ja. det er det nemlig. Men altså, de overtog ligesom regenskabet, mens at Ludvig han var barn. Og han fik en god uddannelse i sprog, statsret, historie og musik, som mange af de kongelige jo gør for uddannelser i alle mulige ting. Men han var faktisk mest glad for sådan nogle ting som at danse og gå på jagt og idræt og krigskunst var han også meget glad for. Men altså, øh, han havde det ikke helt nemt, ham her Ludvig, fordi inden han kunne sætte sig på tronen, så var der et øh, stort øh, adelsoprør, bondeoprør i øh, Frankrig. Og det betød, at han faktisk var i livsfar allerede, da han var barn. Og han blev faktisk jaget ud af Paris. Øh, så blev han myndig, og så fik han hjælp af ham her, Marcerin, <til, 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 <til>, til at få ro og orden tilbage i gaderne. Og øh, for at det ikke skal være løgn, så var der faktisk også krig mellem Frankrig og Spanien. Men den fik han også lige løst, Ludvig, fordi han blev nemlig gift med den spanske konge Philips datter, Maria Theresia. Så var den givet ligesom barberet. Ja, de var altså de var løsningsorienterede dengang. Ja, det, det var, det de. Dem. Man kunne løse meget med kærlighed, i hvert fald med ægteskaber. <laughs> Og, jeg, tror, jeg tror også, det er nok med ægteskaber, knap så meget kærlighed. Men lad os nu... Lad, lad, <laughs> ja. ja, lad, lad os... Ja, ja, det ja, lad, lad, ja. Fordi de løste i hvert fald den her krig. Den, der blev fred og der blev ægteskab. Og så blev han konge. Han var en temmelig magtfuld konge. Han kunne godt lide at have magt. Så han sagde ligesom nu samler jeg lige magten om mig selv og mine ministre, og så var der bare totalt enevælde i Frankrig under Ludvig den 14. Men det var ikke altid at hans øh, ministre var lige gode til at informere ham om tingene, og derfor kunne hans kontrol med lokal forvaltning godt være lidt mangelfuld i gang imellem, selvom han ellers øh, skulle siges at være en meget flittig og samvittighedsfuld mand, men det ved vi jo selvfølgelig ikke, men det er i hvert fald det, som øh, historien fortæller os. Orden fortæller os også, at han var en meget festglad mand, fordi Ludvig XIV, han var jo manden, der fik omdannet et lille bitte jagtslot til et kæmpe luksuspalads, selvfølgelig Versailles slottet som også blev et forbillede for mange andre europæiske barok slotte, blandt andet Fredensborg -slot her i Danmark, som faktisk blev kaldt for Danmarks hvad øh, Versailles. Men uh, Ludvig han var meget glad for sig selv. Han syntes selv at han var meget guddommelig. Ligesom solen. Og det var også derfor man ligesom kaldte ham for solkongen. Fordi han kunne godt lide at være det her uh, guddommelige, den guddommelige figur. Og så var han også meget glad for kvinder. Hmm. Ligesom uh, Simon Spies jo også uh, var. Uh, Ludvig den 14. havde rigtig mange elsker Han fik faktisk hele 17 børn med både sin kone og sine elsker Og selvom at han fik børn med nogen som ikke var uh, hans uh, kone så gjorde han alligevel alle de her børn til en del af kongefamilien, og de skulle alle sammen bo på Versailles. Og der var selvfølgelig også masser af plads der, kan man sige. Yeah. Men så en dag, så beslutter han sig for at sige, nu vil, jeg, nu vil jeg gerne invadere Holland og gøre Holland til en del af Frankrig. Men det lykkedes altså ikke. Og tid efter, så gik Frankrig i krig mod øh, en stor alliance, som bestod af Spanien og England og øh, tysk-romerske imperium. Og det var ikke helt så godt, fordi øh, Frankrig kunne selvfølgelig ikke øh, vinde mod alle de her store nationer. De mistede ikke så meget øh, af deres land, men de mistede øh, rigtig mange penge. Deres banker blev fuldstændig drænet, og det betød, at Ludvig den 14. Han gik fra at være konge over det her, øh, den her mægtige nation, rige nation, til pludselig at være konge for et meget øh, fattigt land. Og derfor var han altså heller ikke så populær til allersidst. Øh, og han døde altså øh, på denne dag. I året 1715, han blev 76 år, og det er altså øh, meget for, for den gang. Han blev også den øh, længst levende konge med den alder, han fik der. Og da han så døde, så gik tronen videre til hans øh, søn, som faktisk også kun var fem år gammel på det tidspunkt. Så på den måde kan man sige, at ringen ligesom blev sluttet. Men det var altså øh, Ludvig den 14. solkongen af Frankrig, som vi sender vores øh, dybeste kondolenser til i dag. Vi skal til noget øh, lidt mere kontroversielt nu, øh, fordi den 1. september 1981, der døde Albert Speer, 76 år gammel. Og så er det der, Mathilde, skal vi sende vores kongen, kong du til ham? Øh, det kan være lidt kontroversielt, øh, og hvis du ikke lige ved, ved øh, hvem Albert Speer er, ja, så taler vi altså om øh, Adolf Hitlers foretrukne arkitekt samt øh, rustningsminister under 2. verdenskrig. I 1931 der blev Spire medlem af nazistpartiet, og hans baggrund som arkitekt gjorde altså, at han blev kendt i partiet, og så blev han altså også en del af Hitlers inderkreds. Her blev han givet til opgave af Hitler at tegne og bygge en række bygninger og anlæg, blandt andet paradeanlægget til partimøderne i Nürnberg. Derudover så skulle han altså også færdiggøre planerne for Welthauptstadt Germania, som var Hitlers idé om en total ombygning af Berlin, når Tyskland havde vundet øh, 2. verdenskrig, og Berlin derfor så ville være øh, hovedstaden i det nazistiske verdensrige. Det her det indebar, indebar blandt andet opførelsen af enorme bygninger, øh, og altså fuldstændig øh, overdådige, øh, der skulle blandt andet øh, rejses bygninger, som skulle fuldstændig overgå Rom, som Hitler altså mente var det nye øh, den det nye Berlins eneste rival i verden så frem at at Tyskland altså ville gå hen og vinde krigen. De mest iøjnefaldende byggerier som øh, ville komme i den her Welthauptstadt Germania, det vil øh, blive en 117 meter høj og 170 meter bred tri triumfbue, som altså var så stor, at hele triumfbuen vi kender fra Paris, ville kunne stå inde i den her triumfbue. Og kronen på værket, det var øh, Gruse Halle, eller Folkshalle, som var en 250 meter bred og 320 meter høj øh, kubel, som var 16 gange større end Peterskirken i Rom, hvor der skulle være plads til 180.000 mennesker. Så de tænkte altså stort. Det skulle være kæmpe. Spier han opfandt altså også begrebet ruinværdi i forbindelse med sine arkitektiske planer. Det vil sige, det skulle være store bygninger, der skulle bygges. Og de skulle altså bygges på sådan en måde, at de ville efterlade æstetiske ruiner i tusinder af år ligesom ruiner, øh, man kender sådan fra det antikke Grækenland og, og Romeride, øh, at de her ruiner, de symboliserer ligesom storhed. Det var tanken øh, bag det. Og Hitler, han gik altså fuldstændig begejstret ind for det her koncept, og gav ordre til, at det øh, sådan skulle alle betydningsfulde bygninger i ride bygges, øh, altså i overensstemmelse med det her ruinværdi. Som uh, rustningsminister, der lykkedes det altså også for Spira at øge den uh, tyske krigsproduktion helt ind i 1944, på trods af massive og uh, ødelæggende bombardementer fra de allierede, altså det vil sige Storbritannien, Frankrig osv. Og, um, og han havde faktisk så stor succes, at uh, der i slutningen af 1943 allerede var tale om i den nazistiske krise, at uh, Spira altså kunne være en mulig efterfølger til Hitler. Så det var altså noget af en, uh, af en person, efter krigen så blev Spira naturligvis stillet for krigsforbrydelsesdomstolen. Han havde ikke øh, taget sit eget liv. Øhm, og her blev han altså idømt 20 års fængsel for sin rolle i det nazistiske styre. Øh, han blev ikke engang... Øh, eller noget som helst, men det var mest af grund til, at han blev dømt der, det var på grund af anvendelsen af tvangsarbejder under nogle af de her byggerier, under hans rolle som rustningsminister, men han er altså også kendt som nazisten, der sagde undskyld, i og med at han påtog sig ved den her Nürnberg-proces, der påtog han sig ansvaret, som nazist for de ting, der var sket under 2. verdenskrig. Og det har sammen gjort i sin. Øh, han har udgivet en masse erindringsbøger, øh, hvor han altså har taget ansvar for de forbrydelser, der blev begået af det nazistiske styre i Tyskland. Der er til gengæld fortsat usikkerhed omkring, hvorvidt Spier altså spillede en konkret rolle i nazisternes jødforfølelser, og om han overhovedet vidste til Holocaust. Man tænker, det er mærkeligt, hvis han ikke lige havde fået et, et memo. Bare lige et lille, lille memo. Ja. Forresten, vi skal lige få øh, ja. en masse jyderhjælp. Nå, men det ved vi ikke noget om. Det er jo ord mod øh, ord. Øhm, og Spier, han udgav altså efter sin løsladelse i oktober 1966 to selvbiografiske øh, bøger. Og de blev så naturligvis øh, bestseller. Den ene hed øh, Fra triumf til Katastrofe. Og den anden hed Spandauer Tagebücher, som øh, var, som detaljeret beskriver hans meget tætte og personlige forhold til øh, Hitler. Og det gav altså et øh, ret enestående indblik i, øh, hvordan det nazistiske styre fungerede under 2. Øh, verdenskrig. Men nu sagde du her udgivet to bøger. Den ene var på tysk, øh, Spandauer, mm. Tagebücher, og den anden, du sagde en dansk til, hvad hedder den rigtigt på tysk? Øhm. Erinnerungen. Erinnerungen. Ich no. weiß es nicht, Mathilde. Jeg habe es nicht Nej. Jeg vil ikke øh, sige mere på tysk, men... <laughs> Skal jeg sige. Efter udgivelsen af hans øh, bøger, der gav han altså op mod 80% af de øh, honorar, han fik fra bøgerne til jødiske velgørenhed, og han gav pengene anonymt, både fordi han var bange for, at de ville blive afvist, og så øh, var han altså også øh, bange for at blive kaldt en hygler. Og Spier, han døde altså af et slagtilfælde i 1981, 1. september, mens han var på besøg i London. Synes man, han er lidt interessant, så kan vi øh, kan jeg fortælle, at hans barnebarn jo er øh, lektor på Syddansk Universitet. I Odense, og der er to blandt andet, lavet en meget fin udsendelse omkring det. Jamen altså, og, og ham kontrollerer vi selvfølgelig også øh, til øh, i dag. Det er jo lidt kontroversielt. Ja, man kontrollerer, det er... må man ikke kontrollere. Men Ludvig den 14. var nok også en ja. lidt kontroversiel mand. Han har nok også øh, været ansvarlig for øh, utallige dødsfald øh, i forbindelse med de her krige, han har startet. Men altså, det var simpelthen vores øh, kondolencer for øh, denne gang, ja. og derfor så tager vi, øh, vi fladet væk ja. igen. Fordi det er, det er vi har brug for at lette stemningen lidt. Ja, nu skal vi lette stemningen. Den bliver ikke lettet meget mere. <laughs> nu skal vi til at tale lidt mere om, øh, hvilke begivenheder, der er sket på øh, den 1. september i løbet af historien. Og vi starter med nogle, kan vi godt sige, lidt mere alvorlige begivenheder. Men først vil jeg faktisk lige sige jo, at øh, hvis du først lige er ind og tænker, hvad fanden er det, der foregår lige her, og undrer dig over, hvorfor vi overhovedet sidder her og taler om nazister og solkonger og så videre, så er det altså fordi, vi lige nu sender programmet bagspejlet Vi kigger selvfølgelig i bagspejlet for dagen i dag, den 1. september, og vi dykker ned i, hvad der er sket sådan, i historien netop på den her dato, og som sagt, så har vi netop lige rundet både Fødselar og hvem øh, hvem vi har måttet øh, kardulere til, og nu skal vi altså, som du siger, videre til de lidt mere historiske begivenheder, og der vil jeg selvfølgelig lægge ud med noget, der i høj grad har, øh, har forbindelse til Albert Speer. Det er nemlig, at øh, i dag, den 1. september 1939, der begyndte 2. verdenskrig i Europa. Startskuddet lød simpelthen, da Tyskland netop i dag valgte at øh, invadere Polen. Sikkert dog. Sikkert et valg. Ja, det må man nok sige. Og sikker en øh, effekt. Fuldkommen. Men altså, inden vi dykker ned i alt det her, så skal vi lige snuse... Ganske kort til, hvad der var sket kort for inden. Og nu vil jeg ikke komme med hele øh, nazistpartiets historie. Til gengæld vil jeg bare lige hurtigt fortælle om, at øh, lige omkring år 1939, der var Tyskland og Sovjetunionen, nogle af de mægt, to mægtigste diktaturer i Europa. Og, og selvom de var modstandere, så underskrev de altså en ikke-angrebspagt, som blev kaldet for molotov ribbentrop Pakten. Har du hørt om den, Mathilde? Nej, men Molotov, så tænker jeg på sådan nogle molotov ja. Jeg ved ikke, hvor meget den har med det at gøre, men øh, den blev i hvert fald underskrevet i august 1939, hvor i der altså var en hemmelig passage, som beskrev, at Tyskland og Sovjet de skulle dele Polen, de baltiske lande og Finland mellem sig. Så det vil altså sige, at den 1. september, der gjorde at Tyskland altså alvor af aftalen og bare begyndte og, øh, og invadere Polen inden, lige inden øh, invasionen. Der havde Tyskland i sat et øh, polsk angreb på en tysk radiosender i Gleiwitz, som øh, dengang lå nær den polske grænse. Så det vil sige, om aftenen den 31. august 1939, der øh, trængte en øh, SS-sturmbarnfyrer og fem andre øh, SS-folk, de trængte ind i øh, den tyske Gleiwitz-sender. Øh, og her var alle ligesom klædt i civil, og de optrådte som polske frihedskæmper, det var lige ved at gå galt, men SS-folkene fandt altså en mikrofontilslutning, som de kunne anvende til at udsende meldinger om driftforstyrrelser på den her sender. Og så blev det altså muligt at udsende den melding, som ligesom var formålet med aktionen. Programmet, på, som var på senderen, det blev afbrudt i cirka fire minutter. Og det var et, et langt opråb angiveligt fra det polske mindretal, øh, som blev øh, blev udsendt. Øh, og derudover så medbragte de også lidt lig, de her SS-soldater, øh, øh, fra en øh, korsetlejr, som de ligesom fik så fint efterladt ved den her øh, sender, som et vis på det polske overfald. Og man kan tænke, hvorfor gjorde de overhovedet det? Jo, det var simpelthen fordi, så havde de en undskyldning for at få lov til at invadere Polen. Det er jo det smart, smart nok. Simpelthen. Så det vil sige at kl. 4.04 om natten den 1. september, der begyndte den tyske invasion, da luftwaffe angreb den polske by Vilun og ødelagde ca. 75% og dræbte 1200 mennesker, hvoraf de fleste æ, var civile. Fem minutter senere, så åbnede det gamle slagskib slesvig holstein ild mod den polske militær, transitdepot ved Vesterplatte i Danzig ved Østersøen, og kl. 8, der angreb tyskerne endnu mere. Øhm, inden der sådan formelt var øh, erklæret krig endnu. Øhm, og senere på dagen, der begyndte tyskerne at angribe Polens øh, vestlige syd, eller de begyndte faktisk bare at angribe sådan fra vest, syd og nord, <laughs> øh, og så videre, og så videre. Øhm, og det betød altså, at øh, at Polens øh, tropper, de ligesom blev flyttet længere, længere østpå. og længere øst på. Og... Det var så den her øh, invasion, der så fik Polens vestlige allierede, det vil sige Storbritannien, Australien og New Zealand, de begyndte altså at erklære krig mod Tyskland den 3. september. Og kort efter så fulgte Frankrig, Sydafrika og Canada. Øh, til gengæld havde de ikke nogen intentioner om at hjælpe Polen overhovedet. Mm. Dem måtte de skulle selv tage den der øh, invasion, men de ville gerne erklære krig mod øh, Tyskland. Og så var der ligesom. Så var det ligesom i gang. Så var det i gang. Det må man sige. Så gengæld den 17. september 1939, der overholdt Sovjet deres del af aftalen og begyndte at invadere den østlige del af Polen, faktisk i samarbejde med Tyskland. Så, så blev den her Molotov-Ribbentrop-pagt ligesom opfyldt. Polen har været meget igennem. Det må man sige, og de endte faktisk også i løbet af krigen med at miste ca. 6 millioner borgere, hvilket svarede til ca. 20 af Polens befolkning. Så det var noget værre noget. Men det var sådan, en 2. verdenskrig begyndte i Europa i dag. 1. september 1939. Der var sket også lige noget andet. 2. verdenskrig er jo det, der fylder absolut mest. Altså, der er nærmest jackpot, hver eneste gang, vi sender det her program, der kan vi sige noget om 2. verdenskrig. Til gengæld kan jeg lige fortælle, at tilbage i 1941, det var altså i dag den 1. september, at den gule jødestjerne blev indført i Nazi-Tyskland. Øh, der bestilte politiet en forordning om, at kendetegnene for jøderne altså skulle være den her stjerne, og at alle jøder over 6 år skulle i Tyskland bære den her synligt på venstre bryst. Og at den her lov blev altså udbredt til flere af de lande, som Tyskland havde besat. Så det var altså... Øh... 2. verdenskrig begynder, og jøderne skal bære øh, stjerner. Som du siger, øh, Anso, vi har altid noget med 2. verdenskrig. Man kan altid tale om noget, der er sket øh, på grund af eller i løbet af 2. verdenskrig. Puha, skal vi ikke tale om noget lidt mere øh, mundtet? Og der er der ikke sket noget mundtere på den her dato, Anso? Jamen, det er med med svært, når man gennemgår historien. Det er jo sjældent de mundtre øjeblikke, der bliver husket. Nej, det er rigtig nok. Jeg er sikker på, at vi kommer til noget mundt senere, men jeg ved, at vi skal lidt hjemme igen. Vi skal hjem til København. Vi skal nemlig til København i, tilbage i 1973, den 1. september. Der skete, og nu bliver det tungt igen, en større tragedie, da der opstod et brand på Hotel Hafnia på Vestervoldgade i Indre København, hvor 35 personer omkom. Branden opstod midt om natten, og derfor så lå altså mange hotels gæster og sov, og branden spredte sig hurtigt, og så de fleste skulle altså reddes ud gennem vinduer med kranen eller ned gennem køkkentrappen. Sagen fik naturligvis meget stor opmærksomhed, men fast 13 år efter ulykken kom et muligvis gennembrud i sagen. Her kørte en efterforsker fra politi til rejsehold sammen med den udviklingshemmede Erik Solbakken forbi bygningen efterforskeren, han fortalte Erik Solbakken, øh, at den var brændt, hvortil Erik Solbakken altså svarede, det var i hvert fald ikke mig. Tre måneder ja. senere, så øh, så tilstod han øh, at have antændt brænden, øh, og selvom der ikke var nogen vidner eller tekniske beviser, som kunne knytte, knytte Erik Solbakken til øh, branden, ja, så blev han altså alligevel dømt i 1989 alene på baggrund af hans udtalelser. Tidligere så var han altså også blevet dømt for 27 brænde i Nordsjælland, hvor der også var et par mennesker, som var omkommet. Øh, til gengæld, lige siden dommen, øh, så har der været så i tvivl om, hvorvidt han egentlig var gerningsmanden netop på manglende beviser. Og i år, der har TV2 fuldstændig kuglegravet sagen i dokumentarserien Tilståelsen, og deres undersøgelse viser altså, at Erik Solbakken under de 16 afhøringer, han var igennem under den her sag, hvor han desuden heller ikke var givet nogen forsvar, mens han talte med anklagerne, at, at der har han altså skiftet forklaring flere gange. Til gengæld var der altså ikke noget, man gad at tage sig af i retten, da der i dommen, der står der, at tiltalte til stadighed er afgivet en en med de fantastiske omstændigheder samstemmende forklaring, og at han aldrig var blevet grebet i en løgn. Desuden mm. øh, så er der altså blevet begået så mange fejl, at den norske overbetjent og førende ekspert i politiafhøringer, øh, Asbjørn Raklev, han har udtalt til TV2, at efter han har læst alle de her retsakter, så kan Danmark altså stå foran en af sine største retsskandaler i nyere tid. For øh, Erik Solbakken han blev altså dømt til anbringelse i en sikret og lukket afdeling på ubestemt tid, og det var blandt andet på grund af hans øh, tilstand. Otte år efter, øh, så døde han efter den her øh, dom. Og øh, vi finder nok aldrig ud af, hvem der var den rigtige gerningsmand. Efter TV2's øh, program, øh, så har øh, Erik Solbankens søster anmodet om at få taget sagen op igen, og det skal den særlige klageret nu øh, vurdere. Så derfor så må vi altså, øh, altså vi kan jo ikke konkludere andet end det er bare en, kæmpe tragedie, der skete, og at uh, der helt klart er noget arbejde inden for dengang politiets rejsehold, men altså, det, det kunne godt have været gjort bedre, måske. Så er det spændende, om at vi får noget nyt at vide i den sag. Ja, der går nok lige lidt tid, fordi ja. sådan noget som den særlige klageret, det lyder meget. Det lyder som noget, der tager lang tid. Det tager noget tid. Ja. Vi må se, hvornår der kommer øh, noget nyt i den sag, men det, som du siger, Anso, en en så de største tragedier herhjemme i Danmark, og vi skal blive lidt ved øh, tragedier men faktisk også ved en, øh, nej, det er sgu en hele, undskyld jeg bænder, øh, fordi i dag, den 1. september 1985, der sker der en fantastisk øh, opdagelse, fordi vraget af Titanic bliver fundet på bunden af Atlanterhavet af undervandsarkæologen Robert Ballard. Han brugte en øh, undervandsrobot til at finde øh, skibet. Jeg tænker, at vi lige skal skrue tiden lidt længere tilbage til 1912, som jo altså var det år, Titanic sejlede ud. Og, og til det formål, der har jeg faktisk taget en lille ting med, Anso. Mm. Hey. Jeg, har, jeg har den her bog med, som lige i dag er gået lidt i stykker. Den har jeg også holdt meget godt, men den her er meget, selvfølgelig meget videnskabelig bog om, om det her skib. Det ser meget videnskabeligt ud. det er meget skinnende ud. Det er en, en fantastisk bog. Og øh, Titanic bag, det her øh, kæmpe skib, det største skib i hele verden på det tidspunkt, at det sejlede ud på sin Jumbo-rejse den 10. april 1912 fra Southampton til New York med et par stop øh, på vejen. Men altså, øh, New York var endemålet for øh, skibet. Men øh, natten til den 15. april, der øh, rammer skibet et isbjerg og synker til bunds. 1.500 mennesker øh, dør i den her øh, ulykke. Og jeg synes lige, I skal se, øhm, hvor stort det her skib var, hvis hvis man nu jeg, lige, jeg må lige når jeg kommer hjem. Øh, hvis man har glemt, hvor stort øh, skibet var, så vil jeg gerne øh, vise det nu, fordi det er faktisk øh, for stort til at være i sådan her bog. Nu kan I lige få til at se. Det er en til en øh, dimension. Se nu der. Simpelthen en til, <laughs> en til en. Det er måske en til et par tusind, men det er altså øh, Titanic. Øh, vi ser her. Um, og jeg kan da også lige vise, hvordan det så ud, da, de, der skibet altså, ramte uh, isbjerget cirka klokken uh, halv tolv uh, 12 om uh, aftenen. Det kan godt være, um, at I lige skal zoome lidt ind, mens I sidder og ja, det. Ja, <laughs> Men, altså, men altså, det ser vi jo uh, selvfølgelig her, um, at Titanic altså, der. rammer. Hvis I lige kan uh, uh, se, sådan, nu skal se. <laughs> der, der omkring er isbjerget. Ja, ja. simpelthen. <laughs> um, og det var jo selvfølgelig også en uh, frygtelig tragedie. Um, skibet gik altså til bunds næsten uh, på, på 4 kilometer dybt vand i midten af Atlanterhavet. Og um, i rigtig mange år har det jo været, eller der var det jo en stor drøm for undervandsarkeologer at finde uh, skibet, især fordi der var rigtig mange. Um historie om, hvordan skibet altså sank. Nogen mente, at det sank i et stykke, mens andre sagde, at det knækkede altså i to, og det vidste man ikke, før man så endelig fandt vraget på havbunden. Og det gjorde Robert Ballard altså i dag, i 1985. Han brugte som sagt en undervandsrobot, som hed Argo. Han, han styrede den fra et, et skib op på, øh, på, altså på havoverfladen, så han var altså ikke nede ved skibet, øh, men han så det gennem kameraet. Øhm, han fik lov til at finde Titanic, fordi han havde fundet to atomubåde, som øh, USA havde haft. Øh, og da han ledte efter de her ubåde fra USA's her, så opdagede han, at øh, når man finder en masse vragdele, så finder man sjovt nok også øh, et vrag. <laughs> øh, og det var så måden, han fandt de her ubåde på. Og så sagde han, hey, det kan jeg bruge til at finde Titanic, så han øh, startede altså med at gennemsøger havbunden for en masse vagdele, og pludselig så ser han en øh, han ser en masse bittesmå ting, som han tænker at det her det kan muligvis være noget som øh, ja, han siger at det her er menneskeskabt. <laughs> og så finder han en øh, kedel, og så finder han altså skibet. Øh, og han ser at skibet det er delt i to, fordi øh, forstavnen, den har det øh, den, den ligger et sted, og agterstavnen ligger et andet sted. Uh, han nåede ikke at undersøge det så meget, fordi han skulle skynde sig op igen. <laughs> der var ikke råd til at undersøge så meget ved skibet, men det er der jo så uh, mange, der har gjort senere. Han kom også selv tilbage senere. Uh, James Cameron har jo også været uh, forbi vragstedet for at undersøge skibet, dengang han skulle lave Titanic-filmen. Og der er faktisk, det ved jeg ikke, om I ved derude, men der er faktisk virkelige optagelser af vraget med i Titanic-filmen. Og øh, jeg har selvfølgelig også lige lidt billeder fra øh, vraget. Jeg håber, man kan se det. Jeg, no. jeg tror ikke, man kan se det. Så kan man måske fornemme <laughs> det lidt. Men nu vil jeg bare lige vise det alligevel. Og så kan jeg jo ellers anbefale den her øh, bog. Lunde på biblioteket, hvis I ikke kan finde den i jeres nærmeste påhandel. Øh, men altså, her har vi øh, vraget, som det ser ud. Og jeg kan fortælle, at, at der stadigvæk ligger øh, tallerkener i øh, ganske, ganske pæn stand. Nede på øh, bunden af herude. Sammen med en masse øh, andre artefakter. Blandt andet nogle lysekroner og... Nogle driller og nogle støvler, som man nu tænker, at det har tilhørt en person. Mm. Og hvis man ikke skulle have luret den endnu, så øh, er Mathilde altså ekstremt passioneret omkring øh, Titanic. Jeg ved i hvert fald øh, ret meget Og det er jo også en film, men det skal vi så ikke handle om øh, nu. Det, fordi det var altså øh, på denne dag i historien, 1985, at vraget af Titanic simpelthen blev opdaget på bunden af Atlanterhavet. Og hvis du synes, at det er måske ikke en så vigtig begivenhed, at det er lidt mere en skæv begivenhed, så vil jeg sige, at det er meget vigtigt, men jeg kan godt tage en skæv begivenhed, som er måske lidt mere skæv. Vi skal til Danmark igen, men vi bliver omkring et 1900 eller 1000 skiftet. Vi skal ned tilbage til den anden halvdel af det 19. århundrede. Hvor at vi alle sammen fik en meget stor klassebevidsthed lige pludselig. Den bredte sig i Danmark, den bredte sig i resten af Europa. Arbejderklassen den voksede, de socialistiske bevægelser de voksede samtidig med det. Og så begyndte arbejderne at tænke, hmm, det er måske meget smart, hvis vi slår os sammen. Og i dag så har vi jo masser af fagforeninger. Men i 1871, der havde vi altså ikke nogen indtil den 1. september, hvor vi fik, og hold fast, vores allerførste rigtig moderne fagforening, foreningen Enigheden, som kom til at være grundlaget for tobaksarbejderforbundet. Men altså først var det Enigheden, og indsat det, den kom, så var arbejdernes organisering kun sket gennem de såkaldte lav, som var sådan nogle brancheorganisationer, der først og fremmest skulle beskytte de enkelte fag mod konkurrence udefra. Men så kom industrialiseringen jo og bragede igennem, det var også derfor, der blev lavet Titanic, Øhm, og det betød altså, at øh, der kom et samfund, hvor de her lav var stort set uden betydning, fordi der kom den her store masseproduktion og en kæmpe voksende arbejderklasse. Og så er man altså nødt til at gå sammen og være sådan en rigtig organisation. Og det gjorde de her cigaremager så på denne dag for 149 år siden samme år som Louis, Louis Pio. Hvordan siger man egentlig hans navn? Ja, jeg tror, det er meget fint. Men det var samme år, han begyndte at udgive sine socialistiske blade, så tiden den var virkelig til det. Mm. Men øh, myndighederne var ikke så begejstrede for enigheden af cigar mere. De synes ikke, det var så smart, at arbejderne pludselig havde sådan en forening, hvor de blev oplyste om deres rettigheder. Men som vi ved, arbejderbevægelsen den kunne ikke stoppes. Den fortsatte med at udvikle sig, og cigarnernes fagforening enigheden, den satte ligesom ordentligt skub i tingene, fordi der kom en masse andre fagforbund, og pludselig så var, øh, var de så mange forskellige mindre fagforeninger, at de tænkte, lad os lige arbejde endnu mere sammen, alle sammen. Og så slog de sig sammen til de samvirkende fagforbund. Det blev senere til LO, som i dag hedder fagbevægelsens hovedorganisation. Så det er altså en historisk dato for fagbevægelsen her hjemme i Danmark, fordi. Uden sigarmærende. Hvad var det så ikke blevet til? Ja. Der skulle samling på tropperne. Øh, og det kan vi love for, at der blev, fordi i dag er der 1,3 millioner medlemmer i den store fagbevægelsens hovedorganisation. Så det kan godt være, at myndighederne dengang ikke var så glade for øh, fagforeninger. Men altså i dag er der jo bred enighed om, at øh, fagforeningerne, det er dem, der skal lave overenskomsterne med arbejdsgiverne. Det er jo det, vi er så altså stolte af her i Danmark. Den danske model. Og ja. uh, vi kan ikke lide de gule. Nej, de gule fagforeninger. Det var det. det. De røde Enhedens karamere. Og Ej, simpelthen. alt muligt andre. Nu skal vi øh, et lidt andet sted hen. Vi skal også til noget lidt andet, må man nok sige. Et lidt mere skæv begivenhed, kan man godt sige. Vi skal øh, nemlig øh, tilbage til. Øh, eller ikke tilbage til. Vi skal over Atlanten. Vi skal til øh, Amerika. Og på den dag i 1914, der dør altså den sidste sidst kendte vandreduge i fangeskab i Cincinnati Zoo, og hermed så var altså arten vandreduge, den var uddød 1. september 1914. Vandreduge, den øh, levede normalt i det østlige Nordamerika, og her var den altså engang en af de mest talrige fuglearter, der man altså regner med, at bestanden havde en størrelse på omkring eller mellem 3-5 milliarder individer. Og det var altså tilbage til, da europæerne de opdagede Amerika. Det er svært at sige, hvorfor arten uddøde, men grundene menes især at være selvfølgelig jagt, og at deres levesteder, hvilket mest var egeskove, de forsvandt. Og til sidst så har der altså ikke været nok individer til, at arten kunne leve socialt i store kolonier og dermed formere sig den uh, sidst le sidst kendte levende vandrdu. Uh, hun hed Martha. Um, og hun blev cirka 29 år gammel, og hun var opkaldt efter George Washingtons uh, kone, førstedamen Martha Washington. Frem til 1910 så var hun altså ikke den eneste vandreduge. Nej, nej, hun havde nemlig et selskab af to hanner i uh, Cincinnati-sue, men uh, de her, de døde altså uh, i løbet eller frem mod 1914, og på grund af det så blev der udløst en uh, dusør på 1000 dollars. Øhm, til den, som kunne finde en hand til Martha. Og dengang så svarede 1000 dollars, altså til, eller det svarer til i dag, cirka 170.000 danske kroner. Så det var en helt stor slat penge, man kunne få sig der. Men som I kan høre det hele, så fandt man jo aldrig nogensinde en hand til Martha. Øhm, og hun opnåede altså derfor berømmelse i form af hendes status som den sidstlevende vandredue. Efter hendes død, så blev hun naturligvis konserveret og bevaret, og har været vist på flere forskellige udstillinger. Sidst så var det i 2014 til 2015 på The Smithsonian i Washington D.C. i udstillingen Once uh, There Were Billions, og nu er hun altså blevet symbolet på truslen af udryddelse. Det er lidt vildt, man har en sp helt specifik dato for altså en art, der ligesom der. Og det er Bang. altså i dag, den 1. september 1914, den sidste nulevende. Den sidste kendte vandrer du, Martha. Som vi selvfølgelig også kondolerer. Ja. ja. så hvis jeg nu siger Bobby Fischer, hvad siger du så? Det siger jeg, jeg ved ikke, jeg ved ikke, hvem det er. Det rigtige svar, det var skakmat. Fordi Bobby Fischer, han øh, vandt nemlig verdensmesterskabet i skak i dag for 48 år siden. Den 1. september 1972. Og det gjorde han faktisk i Reykjavik hvilket var meget passende, fordi han var selv halv amerikaner og halvt islænding. Og øh, Bobby Fischer, han lærte faktisk at spille skak allerede som 6-årig, og der kom hurtigt fart over feltet, fordi da han kun var 15, der vandt han det amerikanske mesterskab. Og senere blev han også udnævnt til verdens yngste stormester i skak. Men selvom han var rigtig god til skak, så var han altså ikke altid lige så glad for selve skakverdenen. På et tidspunkt så tog han til Jugoslavien for at spille en, spille en kamp, Spille et spil Men der sagde USA til ham Hov, hov, øh, vent nu lige lidt Fordi du risikerer altså op til 10 års fængsel Hvis du spiller skak i Jugoslavien Fordi at øh, landet på det tidspunkt var underlagt En såkaldt international handelsembargo. Men på øh, pressemødet Ved skakturneringen i Jugoslavien Der tog han øh, det her brev frem Han havde fået fra USA Og spyttede på det foran øh, pressefolkene Simpelthen, Så ligeglad var han med det Og så vandt han selvfølgelig også øh, den øh, kamp Han var taget at for at spille og han fik et større og større had til skakverdenen og til USA og til jøder faktisk også. Han havde nogle meget stærke konspirationsteorier, blandt andet om, at der skulle være aftalt spil i nogle VM-kampe. Det var så et lidt mildere bane, fordi han var også benægter af holocaust, selvom hans mor var jøde. Og så sagde han engang, at angrebet på World Trade Center, det var gode nyheder. Så han var lidt en speciel mand, og USA var heller ikke så begejstret for, at han sagde sådan nogle ting. I juli 2004 der blev han arresteret, fordi USA ville ret ham, øh, især for den der overtrædelse af handelsembargoen med Jugoslavien dengang. Men så kom øh, Island, øh, det islandske parlament, og redde ham på målstregen, fordi de tilbød ham et øh, islandsk statsborgerskab i taknemmelighed over, at han satte øh, øen på verdenskortet på denne dag, 1972, da han vandt verdensmesterskabet i Reykjavik i skak i skak i Reykjavik. Så øh, Bob Fischer han tog altså tilbage til Island og boede der indtil han døde. Til sidst så spillede han heller ikke længere almindelig skak. Han spillede sin egen opfindelse, som hedder Fischer Random Skak. Og det er sådan noget med, at man stiller brækkerne på tilfældige steder, før man går i gang, i stedet for de der traditionelle steder. Det var for kedeligt til ham. Men det var altså i dag, øh, 1. september 1972, at han vandt øh, i Reykjavik. Han blev den første amerikaner til at øh, vinde øh, VM i skak. Og det var altså en sejr, som fik stor betydning for ham bagefter, fordi øh, den sejr lød ham komme tilbage og bo resten af sit liv i Island, på Island, i Island, så han kunne undgå at blive sat skaknet af USA. Sådan. Og det var altså vores øh, tilbageblik på, hvad der er sket denne dag i historien. Vi har lige lidt tid tilbage, så vi skal lige nå at se lidt på, hvad der er sket i dag, altså den 1. september 2020. Ja, for Mathilde, der bliver jo delt skrevet historie konstant, jo. Så det er vigtigt at være på beatet. Og i dag bliver der også skrevet en form for historie. Er der nogen, der vil mene? Regeringen og dens øh, støttepartier er blevet enige om en ny voldtægtslov, som er baseret på samtykke. I dag der er øh, den almindelige voldtægtslovgivning præget af, at den ene person øh, skal have anvendt tvang, eller at den forurettede ikke har været i stand til øh, at modsætte sig. Øh, den nye lovgivning betyder, at begge parter de skal give samtykke til sex. Dette samtykke det kan både være mundtligt, men det kan også være baseret på lyde og på bevægelser. Det må man så selv lære at tolke. Um, og hvilke lyder og bevægelser er der så tale om? Ja, det, ja. det kan være svært at vide, måske, måske. Ja, Nick Hagerup ville i hvert fald ikke demonstrere det på dagens presmøde i Justitsministeriet. Så meget kan vi fortælle. Men øh, den her, med den her nye lovgivning, så går man altså fra et fokus på, om man har, øh, om man har sagt nej, eller om man ikke har, eller om man ikke har sagt nej. Det er lidt... Det er lidt det her, der er lidt svært. Men den går i hvert fald til, om det nu handler om, hvorvidt man har sagt ja Øh, voldtægtssager det er jo nogle af de absolut sværeste sager at afgøre, fordi det ofte bliver ord mod ord. Øh, og straffelovsrådet har altså haft gennemgået over 600 voldtægtsdomme, øh, og de vurderer altså, at der i flere sager ikke burde være sket en, øh, en frifindelse. Og ifølge rådet så afspejler den nuværende lov altså ikke, at seksuelle handlinger altid skal være frivillige. Og det er det, man gerne vil opnå med den nye. Øhm. Den nuværende lovgivning den har også været diskuteret længe, og den har også været en del af det forståelsespapir, som regeringen de har lavet med sine støttepartier efter valget sidste år. Ifølge Christian Hegård, retsordfører fra Radikale Venstre, så er der altså i dag en historisk Dag. Han sagde på pressemødet, vi skriver dansk retshistorie i dag, fremover at samleje noget, der betinger, at alle de deltagende parter er med på den. Det kan lyde ganske logisk, men sådan har lovgivningen ikke været hidtil, og det retter vi nu op på i dag. Men men, men, tidligere juraprofessor i proces ved Københavns Universitet, Eva Schmidt, hun udtaler til TV2, at det nye samtykkekrav, det altså ikke rigtig øh, kommer til at ændre på noget i voldtægtssager, fordi det stadigvæk vil være posten mod påstand, hun øh, udtaler til TV2. Umiddelbart så lyder det som om, at man stadig vil stå med de her sager, hvor der bliver to, øh, to forklaringer mod hinanden, og der er ikke nogen øh, vidner eller andet, der kan bevise det ene, øh, den ene eller den anden påstand. Det er svært for mig at se, at det vil rokke ved forfærdelig meget. Hvem der har ret, det skal vi jo selvfølgelig ikke kunne sige. Ikke desto mindre, så tror jeg, at der er en masse partier, der er i dag inde på borgen, kan kippe med flad og øh, glæde sig over, at øh, der nu i hvert fald er kommet en ny øh, lovgivning på området. Og øh, det er faktisk ikke det eneste sted, der er kommet en øh, ny lovgivning øh, på i dag. Fordi det er altså i dag, at den nye ferielov træder i kraft. Du har sikkert hørt rigtig meget om, at der skulle komme en ny øh, ferielov. Øh, man kan sige i store træk, så handler det altså om, at øh, den ferie, du optjener, den kan du afholde øh, måneden efter allerede. Og det har øh, især stor betydning for dem, som er nye på arbejdsmarkedet. Øh, fordi man nu altså kan øh, afholde ferie en måned efter, man er startet. I modsætning til den øh, gamle lov, hvor man altså måske nogle gange skulle vente næsten et år på at afholde den ferie, man havde øh, optjent. Øhm, og frem mod den her nye ferielov, der har vi jo haft den her såkaldte overgangsperiode. Og det var altså det her med øh, optjent feriepenge, som er blevet indefrosset. Det er de feriepenge, du har tjent fra den 1. september 2019 til 31. august 2020, og de penge er jo så blevet til en ø, opsparing, eller den er kommet ind i en opsparing, hos ø, lønmodtagernes ø, feriemidler, og tanken var, at man skulle have dem udbetalt, når man var ø, gået på pension, men nu her med coronakrisen, så ser det ud til, at vi altså måske får ø, mulighed for at vælge, om vi vil have ø, i hvert fald op til tre uger udbetalt, af den her, ø, indefrostede, ø, de her indefrostede feriepenge, allerede her i efteråret. Så det kan man jo lige gå og tænke over, om det er noget, man kunne have ø, lyst til. Man kan i hvert fald glæde sig over nu, hvis du i hvert fald får en lønneseddel hver evig eneste måned, og kan se, at der lige er lige et pænt beløb, der er blevet taget væk til feriepenge, og så står der indefrosset siden af. Det holder op øh, nu her. Der skal du nok kunne få dem. Ja. Lige inden vi runder programmet af, så kom der jo også en anden nyhed ud i dag, som jeg tror, mange er kede af. I dag meddelte Carlsberg nemlig, at øh, J-dag som ellers normalt bliver afholdt den første fredag i november, altså i år er aflyst på grund af coronavirus. Derfor bliver der altså ikke uddelt nogen gratis tuborg julebryg rundt omkring i landet kl. 20.59, som det ellers er blevet gjort i mange år. Til gengæld så vil julebryggen altså fortsat naturligvis blive sat til salg, så du kan altså stadigvæk købe dem, og så kan du måske fejre jøddag derhjemme, bare øh, uden de sædvanlige nissepiger, medmindre du, du finder nogen. Carlsbergs marketingchef, Christian Zweigård han fortæller til ekstrabladet, at der altså ikke har, nogen været, ikke har været nogen let beslutning at aflyse J-dag, men som han siger, mens sneen falder, den smager af det samme, og øllet er sat over, men i år passer vi på hinanden. Så kan vi lige fortælle, at julebryggen kom altså på markedet for første gang tilbage i 1981, og i 1990, der blev den første J-dag afholdt. Simpelthen, men det bliver altså ikke i 2020, at vi skal fra i ud ude i gaderne. Øh, klokken den nærmer sig 8. det betyder, at vi skal til at runde af. I dag har vi jo blandt andet kunne sige stort tillykke med fødselsdagen til Simon Spies, til Birte Kær og til Bill og Tom Kaulitz. Ja, så har vi også kunne øh, kondolere til Ludvig den 14. af Frankrig, altså ham som er kendt som Solkongen, og også til Albert Speer, som var Hitlers øh, foretrukne arkitekt. Og ja, det er jo så fordi, de er øh, begge to døde den 1. september. Og så har vi også haft uh, lidt mere den der slags med 2. verdenskrig, for i dag er nemlig 81 år siden, at 2. Uh, verdenskrig begyndte, da Tyskland begyndte at invadere Polen. Til gengæld så var det også uh, den 1. september, at, en, uh, at der var brand på Hotel Hafnia i København tilbage i 1973. Og så var det jo altså også i dag, at Titanic's, Titanic's vrag blev fundet på havbunden i Landerhavet i 1985. Hvis vi lige vender blikket frem hjem til Danmark igen, så var det altså også årsdagen for vores første moderne fagforening, nemlig enheden, som øh, var for cigar -mære. Og så blev den, øh, den allersidste vandrer, Due Martha, hun døde i fangenskab i Cincinnati Zoo i 1914, den 1. september. Og så var der også lige ham der, Bobby Fischer, som vandt verdensmesterskabet i skak tilbage i 1972. Og så var der jo det ting, der er sket på denne dag i dag, 2020, at øh, vi har fået en øh, ny voldtægtslov, som er samtykkebaseret. Ja, og så er øh, det nye ferielov træder i kraft, og desværre er J-dag blevet aflyst i år. I næste uge, der kan du blandt andet glæde dig til, at øh, der skal du selvfølgelig også høre bagspejlet, og der skal det handle om øh, Gandhi, om øh, henrettelsen af Skipper Clement, og så kipper vi også øh, med flader til blandt andet Bernie Sanders og Grundtvig. Så kan det være, at du tænker, hvad kan du høre på T-radioen nu? Og jo, vi ved allerede nu i kulissen, der sidder både Therese og Lukas klar. De skal sende programmet Momentet, hvor de skal konkurrere om radiotrofæet. Til gengæld så håber vi, Mathilde og jeg, at vi ses igen på tirsdag til endnu et kig i bagspejlet. Tak for i aften.